Ja, så er det mandag den 12. august, og jeg er alene i sommerhus. Og så skal der i gang i et projekt, så nu vil jeg prøve som forberedelse til den byggefase, jeg er på vej ind i. Så skal jeg have fjernet nogle træer, og ja, der vil jeg bruge mit elskede Tirfor-spil. Se om jeg kan komme ud af modlyset. Ja, godt. Tirfor-spillet er her. Og det vi skal have fældet, det er det træ her. Men jeg skal måske lige... Jeg ved fandme ikke, hvordan man gør det. Det gør man sådan her. Det her, det er det træ, jeg vil fælde. Lige gå hen til stammen, bare for lige at få en idé om, hvad satan det er for noget. Ja, det er altså rimelig stort. Se min hånd her. Ja, her. Det er, jeg vil gerne lægge det ned her. Jeg skal selvfølgelig passe på den her, den kommer til at ligge oveni. Det er der ikke noget at gøre ved. Det jeg gerne vil passe på, det er de her egegrene, som går ned til det her smukke egetræ. Og huset skulle gerne være ganske fri. Så, anden fase. Jeg fik trukket birketræet cirka 10-12 grader mod mig. Og jeg kunne høre, at rødderne begyndte at snappe. Men jeg var lidt ked af det, fordi at stroppen begyndte at skralde det her træ. Og det var jo ikke meningen. Det må gerne blive her og overleve. Så jeg tænkte, hvad søren gør vi så? Og så mindes jeg, at jeg engang har set noget om nogle jordankre, hvor man driver pæle i jorden og forbinder dem i 45 graders held ned til bunden. Det skulle kunne tage nogle træk, og nu har jeg gravet 2. Så nu graver jeg 1 til, så må vi se om det er nok. Det skal nok blive sjovt. Det er jo et learning by doing projekt det her. Nu vi passer på, at alt går efter planen. Så er den her. Bagerste stolpe hjælper midterste stolpe, som hjælper forreste stolpe. Trækket skulle gerne fordeles. Og vi ser om det her reb det er kraftigt nok, ellers så må jeg skifte. Min Tirfor ligger derovre, skifter den nu, så går vi i gang. Nå, så er der kommet spænding på wiren, og det ser godt ud. Tirfoen gør sit. Jeg har godt nok lige forstærket den her, fordi jeg kunne se, at bare jeg puttede en lille smule spænding på, så kom den her virkelig på arbejde. Og det tror jeg simpelthen ikke, den holder til. Så må vi se, om den anden også skal forstærkes, men trækker jeg lidt videre. Ja, nu tager alle 3 pæle, de tager træk. Og som I kan se, så begynder træet. Så den kan noget. Men om det er nok, det er jeg sgu lidt i tvivl om. Ja, så er træet begyndt at give sig. Så nu tænker jeg lige, at vi prøver at filme slutfasen. Så jeg har lavet en lille intimistisk holder på den bagerste anker. Og ja, here goes.
ligger den. Fuldstændig perfekt. Jeg er gået lidt i gang med oprydningen. Eller med afskæringen. Se her. Her er hvad den har trukket op af jord. Det skal selvfølgelig trækkes endnu mere op. Det gør jeg også med Tier-Foren. Så vi får det helt fri, og roden er helt væk. Det er et fucking genialt stykke værktøj.